Vi havde sådan en kanal derhjemme, jeg tror den hed XTV eller sådan noget, hvor det var ekstrem sport. Jeg husker, det fangede mig sygt meget, dem der stod på skateboard og snowboard. Altså hvis jeg boede i Østrig eller i USA eller Canada, så havde jeg stået på snowboard hver dag eller surfet hver dag. Nu bor jeg i Danmark, og her kan man wakeboard, så det gør jeg nærmest hver dag i stedet for. Altså, når jeg skal ud og stå, så kan jeg sagtens mærke, at fra jeg går fra broen og så ned, at jeg glæder mig sindssygt meget. Jeg har haft dyrket andre sport, men der har ikke været nogen, hvor det er, at man kan hoppe så højt og give en fuld gas som det her. Man lærer tingene hurtigere til et vist punkt, og så begynder det at blive svært, ikke? Og der, hvor jeg er nu, der synes jeg, at tingene begynder at blive rimelig svært. Tricksene begynder at blive nogle tricks, som gør virkelig ondt, hvis du ikke lander dem. Ens frygt sidder jo på en eller anden måde i kroppen, så det er jo noget, man kæmper med, ikke? Og det kan godt være svært at komme over det stadie. Det er helt klart et element, jeg synes er den største udfordring nu. At sætte et nyt trick kræver ekstremt meget arbejde. Jeg har for eksempel et trick, jeg har haft enorme kvaler med. Det er ligesom en backflip, hvor man laver 180 til sidst. Og det tager en uendelighed, før det gider sidde. Første gang gjorde jeg det 50 gange, og der fik jeg til sidst en eller to. Så næste dag jeg kom, så gjorde jeg det måske 10 gange, og fik en. Nogle ting, dem skal man bare banke igennem for ligesom at få noget ud af det. Og så på et tidspunkt, så fanger jeg, når jeg fanger det, så er det bare det vildeste, altså. Fordi så har man kæmpet måske i flere uger eller en måned eller sådan noget, for et eller andet åndssvagt nyt trick. Og os, der kører herude, ved jo godt, hvad jeg kan lave og sådan noget. Så tit er folk også helt stoked for ens vegne, når man sætter et eller andet nyt, fordi de kan se, det er et eller andet, man har kæmpet med i lang tid. Så det er det fedeste, altså. Nyt trick er det fedeste.